Hej, jeg hedder Simon Sørensen. Jeg sidder her med Anders Winther, og vi vil gerne snakke lidt om massehypnose. Ja, altså jeg har sådan et eget spørgsmål for, når man normalt er til fest, og hvis der så ikke rigtig sker det helt vildt i den, og der er sådan set gang i musikken, men der er ikke nogen, der danser, hvad kan skyldes det? Altså en stor del af det er, at hvis du har et tomt dansegulv, så kan opfattelsen af at være alene derude og være den, der skal tage initiativet og altså stå alene med den her ting, den kan være helt anderledes, end hvis du har et fyldt dansegulv med en hel masse mennesker, hvor du kan være en del af en gruppe, og du får muligheden for ikke at føle dig udenfor, hvis først du går ind i den her gruppe, hvis dansegulvet allerede er fyldt. Men hvis du er den, der skal tage initiativet, så skal du være anderledes, så resten må jo være væk fra dansegulvet. Altså føler du, der måske er en årsag til, at de ikke er der. Det er måske noget musik, der er dårligt, det er noget, de ikke kan lide, eller det vil være dumt, at der er gået ud, fordi at folk kan se, at du vælger at være anderledes. Så der kræver at nogen tager initiativet først, før at der kommer den her mængde af gruppe mennesker ude på dansegulvet, som trækker flere og flere mennesker til sig. Ja, hvilken form for person skal man være for at kunne gå ud på det dansegulv selv? Du skal jo være en initiativtager, og du skal have mulighed for, eller lyst til, at ændre noget og tage et større skridt ud af mængden af mennesker, der gør noget af sig selv. Altså, du skal være en del, eller du skal jo være nemlig ikke en del af gruppen. Du skal allerede kunne føle dig klar til at være anderledes. Være anderledes? Ja. Så det vil sige, at du er meget, du er ikke bange for at vise dig selv frem, du har styr på din selvtillid. Vi ser jo det samme i mobning, hvor at, en ændrer sig. Altså du har en gruppe, for eksempel en klasse på en skole, som har det anderledes, eller har en bestemt væremåde, og en måde ting skal foregå på. Det hedder for eksempel, at hvis du hører den her musik, så er du ikke ligesom os, så er du anderledes og udenfor. Og så kan du blive presset ud. Det er jo lige nemlig, og så er der folk, så bliver mobbet. Så er det ikke normalt 2 mennesker, der står og mobber. Det er normalt en større gruppe, der mobber dem. Og det er ikke altid hele gruppen, der tør at være med til at mobbe. Men nogle gange, så er der altså nogen i den her gruppe, der skal have den selvtillid og den styrke til at gå ud af det her og sige, at det er forkert. Og det vi gør, er ligesom ikke det rigtige. Og det er sådan en slags type, der vil gå ud og sige, hey, jeg danser altså på det her dansegulv først. Eller du vil måske på det her dansegulv tage en med dig, ikke gå alene derud. Eller så hvis du har en pige, så vil du tage hende med derud, så starter I 2, så er du ikke alene om det, så er I 2, der er anderledes. Igen noget, der ligger sådan synet væk for, at du er helt alene derude, altså. Ja, det er stærkt. Også gå rundt og spørg folk først. Høre dig om, hey, skal vi ud og danse, eller er det en god sang eller noget? Du skal være sikker på, at det ikke er, at folk ikke tænker noget om dig, når du går derud alene. Okay. Nu når du ligesom selv har brækket noget om med klasse og mobning, altså gruppemæssigt, er der så nogle det sted tegn i vores klasse, vores omgangskreds med HTX og HHX, altså noget specielt med gruppehypnose, altså massehypnose? Altså, det ved jeg ikke, altså. Når vi har vores klasser, så valget af, hvor meget du for eksempel ser på læreren, når der er en fremlæggelse, eller hvor meget gruppen, der egentlig giver en fremlæggelse af opmærksomhed, den ændrer sig jo også, hvis du sidder sammen med, hvis jeg sætter mig sammen med nogle mennesker, der kun sidder og ser videospil og computerspil på deres række, så det er utroligt umotiverende for mig at sidde her, fordi så laver jeg nok højst sandsynligt ikke noget, fordi at så er jeg anderledes. På imod, at hvis du går ned i hvis jeg for eksempel går ned i vækstværkstedet, eller sidder sammen med nogle mennesker, der laver rigtig meget, og arbejder rigtig meget i timerne, så er det meget mere motiverende for mig, så er sandsynligheden for, at jeg også går i gang med at arbejde, lave mine lektier, skrive på min rapport, eller lave min engelsk stil meget større, i forhold til, hvis jeg sad sammen med de her, der bare sad og så film hele tiden. Yes. Altså, der er jo, når du deler den op på den måde, hvordan kan det så være, at der kommer den store skelning imellem dem? Altså med nogen, der ser film, nogen, der laver meget. Altså, det er jo sådan, vores klasse er delt op. Altså, vores 3-årsklasse er ikke delt op på den måde. Men der er jo nogen, der ser film, og så er der nogen, der det sted ikke laver sig, så er der resten, der laver meget. Det har også noget at gøre med individualitet. Altså, du har jo retten til at ligesom være dig selv. Og så igen, selve klassen i sig selv er jo også delt op i grupper. Det er jo dine egne grupper. For eksempel, det er jo sådan noget som klassen i sig selv, men så inden i klassen er der også grupper. Der er de nære grupper af mennesker, som du kender, og er venner med og sådan noget, men du er ikke venner med alle i klassen, men der er nogen, du ligesom har fundet sammen med i din egen lille klikke og blevet venner med. Og alting, altså det er altså din familie og nære venner, det er dine primære og sekundære grupper.
her i klassen. Du har den her nære gruppe, din primære gruppe, som du går sammen med, som ville være din familie og dine nære venner. Hvorimod dine arbejdsgrupper og dit sportshold og sådan noget for eksempel, det er de sekundære grupper. Dem, der ligger lidt længere væk fra dig, men stadig er nogle af dine bedste grupper. Dem, du har altid konstant, nogle af de jævne, dem, der ikke ændrer sig så tit. Okay, så det du faktisk vil mene, at de primære sekundære grupper, det er de mennesker, som faktisk er tættest ved dig og har størst påvirkning ved dig? Ja. Altså nu når vi har de primære sekundære grupper, har vi så også andre former for forskellige grupper? Ja, der findes nogle andre. Der er også de formelle og uformelle grupper, hvor de formelle grupper, det er sådan nogle grupper, der bliver oprettet, såsom i militæret vil der blive oprettet en gruppe af mennesker, som arbejder sammen. Og i klassen bliver der også oprettet grupper, hvis du for eksempel skal gruppearbejde, der bliver oprettet grupper. Nu sker det ikke så tit her på HTX, men når det sker, så er det jo en oprettet gruppe. Hvorimod de uformelle grupper er dem, vi selv laver, når vi arbejder i klassen. Hvis der for eksempel bliver sagt, find sammen 3 og 3 og skriv den her opgave, eller lav den her rapport, så finder vi sammen selv. Det er de uformelle grupper, der fungerer på den måde. Der findes også referencegrupper og medlemsgrupper, hvor referencegrupper, det er der, hvor du søger noget. For eksempel, jeg vil gerne gå til fodbold, og man kan forestille sig, at man kigger over på et fodboldhold og tænker, ej, det vil jeg egentlig gerne. Man kan identificere sig med det og referere til det, og man vil selv gerne være en del af det. Hvorimod medlemsgrupper er det sådan noget, hvis du er medlem af en bank, eller i det her tilfælde er medlem af fodboldholdet, så er du en del af en medlemsgruppe, fordi du har meldt dig ind i den, og du har taget noget action på det her. Og der er 2 til sidst også, som hedder egengrupper og fremmedgrupper. Vi har også nogle egengrupper her på Self. Det er for eksempel for os, der vil det være HTX. Fordi det er en gruppe, vi kender, det er en gruppe, vi altid er i, og som er sat op. HTX forresten er også en formel gruppe. Hvorimod at HX, hvis jeg gik ind i en HHX-klasse, så ville det stadig være en gruppe, men jeg ville føle mig meget fremmed i den her gruppe, fordi at, det er en fremmed gruppe, hvorimod HTX er min egen gruppe. Jamen, altså egen gruppe og fremmede grupper. Altså, vi føler vores egen gruppe, det er fordi, vi kan gå på HTX. Ja. Er der nogen andre, der i stedet forsøg med hele gruppe? Altså, nu mener jeg i forhold til, at vi har de her grupper, og i forhold til, at vi har noget massepsykologi og sådan. Altså, ja. Der findes det her forsøg, som der blev foretaget. Jeg kan ikke huske, hvad der var inde i, men man havde en stor glasbeholder, og inde i den havde man puttet en hel del Lego-klodser, også for nogle perler eller andet. Og så skulle man så gætte på, hvor mange der i. Altså, det er jo meget enkelt at komme i dit eget bud som enkelt person, og kigge på dem hver for sig. Altså, han siger 100, hun siger 1000, han siger 15.000. Der kunne være utrolig stor variation i det, fordi det var et meget stort glas. Men hvis du så spurgte 10.000 mennesker, og du så lagde deres resultater sammen, og fandt gennemsnittet, så ville gennemsnittet være 8 eller 10% væk fra det originale resultat, det antal, der faktisk var i den her glasbøtte. Fordi at gruppen i sig selv har en højere intelligens, noget der hedder gruppeintelligens. Fordi gruppen ved mere i sig selv, når du spørger dem som gruppe, i forhold til når du tager de enkelte individer ud af det. Derfor kan gennemsnittet i en klasse normalt også ligge bliver jo også trukket op af dem, der er kloge, hvorimod dem i klassen, der ikke er så kloge, og sådan noget. Så vi kan også se det tydeligt i vores klasse. Hvis vi bare spurgte en klasse, så ville der ikke være det samme med 8 og 10% afvigelse fra det originale resultat. Men vi ville stadig kunne gøre det med hele klassen, bare tage dem ud, spørge dem enkeltvis, og så ville vi kunne se en stor afvigelse, hvorimod at hvis vi bagefter finder gennemsnittet, så deres gennemsnit som en psyke vil være, en intelligens vil være utroligt tæt på det rigtige resultat. Så det du sådan set siger, det er, at den samlede enhed vil være langt stærkere end det enkelte individ? Ja, på mange måder, men der er også mange dårlige ting med det. Der var den her stadion, hvad var det hed? Ja, det var et stort fodboldkamp med, jeg tror, du mener, du var noget med Barcelona, eller Madrid i hvert fald. Ja. Nogle af de dernede af i hvert fald. Og hele massen kom op og blev voldelig og farlig og alting, og folk døde af at blive mast og alting. Og når først det hele kom i gang, så følger folk gruppen og bliver nødt til at reagere som en gruppe. Igen, fordi det er farligt at være udenfor. Her var det så også fysisk farligt at være udenfor, hvor det ellers normalt kan være psykisk farligt at være udenfor. Yes. Har du ellers andre punkter, du kunne tænke dig at fortælle os om her nu? Nej, jeg tror det er det. I orden, så skal vi takke til Anders Winther.